Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi filme med mig på en dag på barsel. Og lille Valdemar er også med her. Sidst I så ham, var han kun en uge gammel. Og nu er han 4,5 måned. Det går stærkt. Tiden flyver. Så det første jeg skal gøre lige nu, det er, at jeg skal give dem der mad. Ja, nu har jeg jo ikke marsvinene med, så jeg har kun kaninerne, og så har vi også Mira. Så det, jeg vil give dem med nu. Sådan den. Hver morgen, der giver jeg snacks i de her stabelklodser her, så de har noget at lave noget aktivering. Værsgo, værsgo ud med det hele. Og svin det helt til igen. Ja, sådan er det her dyr. Tobias er i gang med at lave morgenbrød. Imens der tænker jeg lige vil lægge vasketøj sammen til det der er tørt. Vil du have den bid, ikke? Så kan du lege lidt med den. Så længe du gider i hvert fald. Fordi alt det her, det skal lægge sammen. Der er jo forfærdelig meget vasketøj. Stort set hver dag, når man har fået en lille baby. Men det hører med. Er det en god bid, Ren? Og de to hernede hygger sig også. Sådan. Det er det, der blev tilbage, som var stadig godt. Skal jeg bare ovenpå. Så fik jeg lagt vasketøjet på plads. Så skal jeg bare lige lægge noget nyt på hans puslebord her, for det tog jeg også lige hurtigt med ned. Eller jeg vil tage med ned i hvert fald. Sådan der. Så blev den sgu tømt. Og så vil jeg gå ned med det vasketøj her. Og ned til de andre. Så fik jeg styr på vasketøjet. Du er mere interesseret i den der vasketøjskur. Wow! Og jeg fik sat en vask mere over, fordi der var lige plads, og der var lige nok til en maskinfuld. Den der snupper jeg egentlig går helt galt. Nej. Nej, okay. Så vil jeg sidde om lidt, og bagefter vil jeg gå ud og gå en tur med Valdemar, så han kan få sovet til middag. Formiddag er det jo så ikke middag. Formiddag. Er du klar til at komme ud og sove, Basse? Du er træt, skat. Det er godt med en lille tag. Hvad? Så er vi sgu klar til at komme ud og gå. Er sådan nu? Er du klar til at komme... hold da op. Og du er klar til at komme ud i barnevognen og sove med en lille lur? Ja. Så er der en, der er puttet og klar til at gå turen. Det er også mega lækkert sommervejr. What the fuck? Efterårsvejr. Seriøst, det er pænt at lige efterårsfarver, der kommer. Og hvordan vejret der i dag også. Får lige solen i øjnene. Jeg skynder mig op ved den. Snart er jeg faldet i søvn.
der en, der faldt i søvn. Jeg var der lå og ventede på, mens jeg kom. Hvis jeg var ude og gå tur. Det er nemlig en Halloween body til ham. Da jeg skal i mødebog den 31. oktober, ikke december. 31. oktober, hvor det er Halloween den dag, så tænkte jeg, at han skulle da have en lille Halloween body, han skal have på den dag. Så hvor er den sød. Ej, den glæder mig til, at han skal have på. Ej, den er cute. Og så et par sorte bukser. Der er hjemmebagte boller. Kan du fortælle, hvad der er sket? Rundstykker. Ja, rundstykker. Der er ikke sket noget. Jo, man stadig kan kigge på den. Ja, nu afslører det du jo. Du vil ikke fortælle, hvad der er sket. Jo, det er fordi vores babypiger, det gider åbenbart ikke at være babypiger, så det hænger bare fast i alt. Ja, så vi kan kun spise overdelen af bollerne. Eller rundstykkerne. Godnat. Det var ikke en længe lur, du blev sovet. Du plejer at sove en time. Så har lillemanden fået lidt tøj på. Han synes lige åbenbart, at han skulle gylpe ud over sig selv. Og så fik du også lige en ny blæ på. Ja. Yeah. Synes vaskemaskinen åbenbart, at den skulle tømmes. Du synes, det er sjovere, Valdemar. Ja, den slog fejl, mens den var i gang med en vask. At den vil tømmes for vand. Så har jeg lagt ham på legetæppet. Så kan han hygge sig lidt der. Mens jeg lige hurtigt går rundt og over lidt op. Det der med, at man ammer, får man altså meget hurtigt varme. Jeg synes, nu er vi godt nok blevet til 11 grader. Jeg tror lige op, at jeg har lavet noget luft ude. Jeg har lavet noget gennemtræk måske. Jeg synes godt nok, det er varmt. Det er hårdt at lægge på maven, hvor skat? Men du er jo også så sej. Du er så sej til det. Nu spiser du den der. Skal vi lige flytte den en gang? Ja. Skal lige lege lidt? Se. En bog. Kan du få fat på den? Ja. Jeg tror, jeg vil lege lidt med ham. Hvad var der galt med den? Nå. Vaskemaskinen. Nede i filteret, hvor der er sat sig et par underbukser fast. Og jeg kan slet ikke få filteret noget åbent overhovedet. Jeg er nødt til bare at rive, og jeg kunne simpelthen ikke få det åbent. Og sidst så var jeg nødt til bare at rive for hårdt til, så flækkede det. Så vaskemaskinen har slugt mine underbukser. Ja. Som... Nu skal vi købe et nyt... Nu bliver vi nødt til at købe en ny filter. Ja. Eller kapsel, eller hvad fanden det er. Ja. Nu prøver jeg lige at finde en hæsvæk til dig, Valdemar. Hvis jeg kan få lov til det, den her hække, jeg har. Hvorfor hækker jeg sådan? Jeg har aldrig hækket sådan der før. Så lykkedes det sgu endelig at få vasketøjet færdigt. Der er sket ikke noget. Så den har klaret det. Og bare lige have det hængt op en gang. Der er gået lidt tid siden sidst jeg har opdateret. Der er ikke sådan sket noget igen, at jeg har ammet Valdemar og leget lidt med ham. Sådan nogle ting der. Tiden er til, at jeg skal køre mod TX nu. Det ligger nede i Alstevejle. Valdemar er selvfølgelig med, som er ved siden af mig, og airbaggen er slået fra, så han kan sidde foran mig. For han vil absolut ikke sidde om bagved, for han blev ulykkelig at sidde om bagved, så det må være foran mig.
Så jeg vil køre mod Alstevejle nu, så håber jeg, at han er glad nok for at være dernede. Nu må jeg se, det er en time, jeg skal være der. Så må jeg se, hvor meget jeg får ud af det, når han er med. Og så må jeg tage den derfra. Ja. Vi ses, når vi kommer dernede af. Så er jeg sgu ankommet til Alstevejle. Til det der TX. Der går nok lige 20 minutters tid endnu til det starter. Og min mor, hun er nok også godt på vej, tænker jeg. Hvad siger du, Valdemar? Hvad? Så skal jeg snakke om elefanten. Jeg skulle i radioen. Kom. Så blev jeg sgu færdig med at TX. Det var sgu på omgang. Men det var dejligt at komme tilbage til min træning. Og Valdemar var skide god. Han lå og hyggede sig på en måtte med noget legetøj. Og underholdt også lidt. Vi var kun 3 i dag. Mig og min mor og en anden kvinde. Hvis man kan sige det på den måde der. Men jeg fik desværre ikke lige filmet derinde, som jeg gerne ville have haft gjort. Men det glemte jeg sgu desværre. Men altså, jeg fik det i hvert fald filmet ude foran. Så jeg tænker, det går. Det er svært at få husket det, når man har meget fokus på, at jeg har Valdemar med. Han ligger i hvert fald meget opmærksom. Alle fik jo ind og hilse på ham jo. Og der var jo en Jump in Fitness hold efter det, jeg til det der TX. Så alle dem, der kommer med til det der Jump in Fitness, plejer jeg jo at se, da jeg også har jumpet en gang før graviditeten. Så de kender mig jo. De ved jo godt, at jeg har været gravid og har født Valdemar. Så derfor vil de også lige sige hej. Så jeg nåede sgu ikke at filme noget derinde. Men altså, jeg tænker, det i hvert fald det går. Men altså, nu er jeg i hvert fald på vej hjem. Og der er en bus kører for frøkken langsomt. Det skal ikke så hurtigt. Jeg ved ikke, om jeg kan overhale. Nej, vent. Sådan. Ja, som jeg kan se, så har jeg en meget træt Valdemar. Men vi er kommet hjem nu. Så må jeg se, om jeg kan få ham op i sengen. Jeg skal også have skiftet blæ og natdragt på. Ja, nu vågnede du. Ja. Er du klar til at komme i seng på, skat? Jeg er meget træt. Ja. Så faldt han endelig i søvn. Det tog lidt tid. For ham til at falde i søvn. Han var lidt længe om det i dag, men det lykkedes så til sidst, at han afgav sig og faldt i søvn. Jeg har lige hurtigt været ude og tage en skyller i under bruseren. Så vil jeg gå ned under og lave noget aftensmad. Og så tror jeg, jeg vil se lidt fjernsyn, og så går jeg i seng. Så jeg tænker også bare, at jeg afslutter vloggen her nu. Og bare sige tak, fordi I så med. Så ses vi i næste vlog. Hej hej!